Hvad synes du om mobning på sociale medier? Jeg synes i hvert fald ikke, at mobning i det hele taget er særlig rart. Men jeg tror, hvis man skal forklare, hvad der sker på de sociale medier i forhold til mobning, så skal vi kigge på noget af den forskning, som vi har omkring mobning generelt i vores samfund, og i klasselokalet og på arbejdspladsen osv. Og det vi ved, det er, at alle mennesker har en eller anden form for eksklusionsangst. Vi er bange for at blive holdt udenfor. Og vi ved også, at hvis vi holder andre udenfor, så dæmpes den her eksklusionsangst en lille smule. Så det er i hvert fald en del af forklaringen. Så når vi ser på Facebook, hvordan folk skriver til alle deres venner om, hvor søde de er, og så samtidig skriver noget rigtig, rigtig dårligt med nogle andre, så ved vi fra forskning, at det på en eller anden måde hjælper dem i deres egen eksklusionsangst. De bliver simpelthen mindre bange for selv at blive holdt udenfor, hvis de kan holde nogle andre udenfor. Og det tror jeg er en del af forklaringen på, hvorfor der er mobning på de sociale medier.